for det. De har truet, de har været truet på livet. Mange af dem har mistet deres hjem, de har set deres hus blive brændt ned. Og en fuldstændig barok ting er, og så forståelig også, synes jeg, at de har taget deres skadedørsnøgle med sig. Af en eller anden meget symbolsk grund, så kan man ikke lade sin nøgle til sit hus blive tilbage, eller ikke selvom hun sidder brændt. Emmas familie ankom i år 2000, og efter en bunke afslag på asyl, forlod de landet her i 2009. Der var Emma 10 år. Hun var under et år, da hun ankom, underernæret, fordi de ikke havde haft længe til hende. På vejen hertil havde de boet under broerne i Beograd, blandt andet. Og hvor de bor i dag, det ved jeg ikke. Så jeg vil fortsætte min beretning i dag til. Og jeg blev kontaktperson for Emma og hendes familie, fordi jeg fik et chok, da jeg så Emma op i lejren. Mage til lille, tyndt, spinkelt, sart barn havde jeg ikke set i hele min karriere som folkeskolelærer. Hun var sløj, hun var trist, og hun var stum. Hun nikkede, når man talte til hende, men hun talte ikke selv. Og man må spekulere på, hvad sådan et barn havde været ude for tyndet det var hun. Og hun passede uendelig godt på sin mor. Moren kunne ikke røre sig. Emma var der hele tiden. Hun var et yndefuldt lille væsen, men hun kan puste som hund som ingenting. Og moren sagde, det er som om lyset er slukket i hendes øjne. Og det er en fortvivlet mor, der siger sådan. Hvordan familiens skæbne så formede sig i de cirka 10 år, de var i Danmark, det kan man jo så læse om i bogen. Men her vil jeg bare understrege den mishandling, som skete med Emma, mens hun var i Danmark. Jeg vil referere til børnepsykiateren, som mor og jeg opsøgte privat, for at høre, om der var noget, der kunne gøres. Børnepsykiaterens undersøgelse bekræftede med al tydelighed, at der var tale om et ekstremt udsat barn. Og at barnet var bærer af hele familiens angst. Og hun levede under et alt for stort pres. Ifølge psykiateren kan Emma kun med nød og næppe holde sammen på sig selv. For hun kan ikke beskytte sig mod, at angstfyldte tanker kommer op i hovedet på en lille tid. Hun tegnede sit hjerte til psykiateren og tilkendegav, at det hjerte, som var splintret, det viste, hvordan hun havde det inde i. Og det var et barn på de år dengang. Der er altså med Emma tale om et barn i et konstant alarmberedskab. Og truet af den tilstand, som kun ses hos de allermest medtagende asylbørn. Hvor barnet opgiver livet, trækker sig tilbage fra verden og undlader at tage læring til sig. Og